Skal vi ikke pleje haven? Skal vi ikke spille et spil? Skal vi ikke gå ud i gaden? Er det ikke det vi vil? Tror vi havde noget at skulle og have et liv. Jeg troede ikke tiden var til tids for at drive. Nej, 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 jeg er en telefonperson. En telefonperson. En telefonperson. Der ikke vil tale med nogen. Jeg kan ikke tage hensyn. Der er alt for mange ting. Jeg har det suveræne udsyn til den større sammenhæng. Og jeg troede vi havde noget at skulle og have et liv. Jeg troede ikke tiden var til tids for at drive. Nej, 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 jeg er en telefonperson. En telefonperson. En telefonperson. Der ikke vil tale med nogen. Jeg har brug for at ringe til nogen. Jeg har brug for at ringe til nogen. Jeg har brug for at ringe til nogen. En telefonperson. En telefonperson.